Hej, vi har i dag inviteret Silas hen til os for lige at give ham et lille insider-interview, hvis man kan sige det sådan, på ligesom programmet og det hele. Så det vi allerførst spørger ham om, eller det jeg vil i hvert fald spørge dig om, det er, hvorfor har du egentlig lavet det her program? Altså, sådan. Jeg synes, at mobning er jo sådan en ting, der bliver, altså der bare vokser og vokser og vokser og bliver større og større og mere og mere omfangende hele tiden. Så jeg synes, det er et vigtigt emne at sætte noget fokus på. Jeg synes, det er vigtigt, at man prøver at vise omverdenen, at det ikke er en ting, man skal være bange for at snakke højt om. At man ikke skal sidde og tænke, det er pinligt at snakke om. At jeg tror på, at løsningen på at komme mobning til livs, det er, at man er flere, der tør snakke om det og fortælle det. Fordi alle har prøvet noget. Alle har prøvet den der følelse med, måske ikke at blive mobbet, men at blive valgt sidste rundbold for eksempel. Eller været op og skændes med nogen og føle sig helt alene. Så alle kender den der ensomhedsfølelse. Ja. Så jeg tror egentlig bare, at man kan lære folk, at man skal snakke højt om det. Så tror jeg lidt, man får, håber jeg, en følelse af, at vi er i samme båd alle sammen. Det er også ligesom det, vi prøver ligesom at gøre med den her hjemmeside. Er ligesom at få folk til at snakke ud om det, fordi at vi prøver ligesom også at gøre vores forum, altså det forum, vi nu har, meget trygt. Altså sådan, så folk ligesom bare kan skrive ind. Og være sig selv. Ja, det vil jeg faktisk bare gerne lige sige til, at I skal ikke være bange for at skrive. Vi sidder ikke og griner af jeres spørgsmål. Hvordan var det så at møde os? Det synes jeg var, det kan jeg godt sige nu. Ja. Der sov jeg ikke i 2 dage. Der var jeg så nervøs. Og jeg måtte snakke med Anna, hende der er psykolog på programmet, i rigtig lang tid, inden jeg skulle møde jer, fordi at det er sådan noget, fordi jeg selv er blevet mobbet, så hele det der selvværd er ligesom også brudt ned hos mig. Og så det, jeg skulle møde nye mennesker og tænke, hvad fanden tænker I egentlig om mig? Men hvordan var det så, da du havde mødt os? Altså selve situationen, da du mødte os. Hvordan havde du det? Det var allermest altså, bange lige da vi kommer ind ad døren, hvordan havde du det der? Der var ved at dø af skræk. Ja, jeg var godt nok. Indtil jeg havde givet et kram, så tænkte jeg, I er også bare mennesker for pokker. Ja. Men inden der tænkte jeg, der kunne jeg ikke finde ud af, om man skulle give et hånden, eller man skulle give et kram. Altså jeg kunne ikke finde ud af, om det at give et kram var for grænseoverskridende måske. Nej, det var fandme fedt, du gjorde det. Ja. Men det sagde Anna også til mig, at selvfølgelig skulle du give dem et kram. Det var fedt, du gjorde det, altså fordi der følte man sig tryg. Men der tænkte jeg rigtig meget om man bare skulle have sagt, hej, jeg hedder Silas, eller... Vi følte os tryg med det ved første øjeblik, da vi trådte ind. Ja, altså jeg tænkte, nu giver man hånd, og så går jeg over sådan, og så får man bare sådan en stor krammer. Det er virkelig dejligt. Ligesom. Nå, det er glad. Hvad var egentlig den fedeste oplevelse, eller ligesom det sværeste for dig i det her forløb? Så det sværeste, det var uden tvivl at selv skulle holde min tale. Det synes jeg var så svært. Og det blev jeg rigtig overrasket over, var så svært. Altså fordi nu er jeg jo, nu er jeg jo 30, og så tænker man, det er alligevel 12 år siden jeg gik ud af gymnasiet, men så lige pludselig kom tilbage, og jeg har jo været på skolen før til gamle elevfester, hvor det har været fint, men så kom tilbage til skolen og vide, hvorfor man var der, og vide, man skulle op og holde den tale. Det tog mig, det kan man ikke se på programmet, men det tog mig fra jeg parkerede bilen og til at stå op i det klasselokale, hvor jeg skulle snakke. Det tog mig 1 time og et kvarter. Det tror faktisk også, du siger godt det. Jo, det siger du faktisk i programmet. Ja, det gør du. Og det er kun 100 meter. Det tog 1 time og et kvarter at gå den tur. For tur simpelthen gøre det. Jeg kunne ikke. Det er også hårdt. Nu har vi jo set 2 af programmerne. Hvad har responsen været indtil videre? Det har været vildt. Altså hele formålet med at lave det her, det er selvfølgelig, at I skal have det rart. Hvis man kigger i det større billede, så er det jo også bare at få folk til at sætte noget fokus på det, eller få tankerne i gang med at tænke over nogle ting, eller reflektere over nogle ting. Så det der med at vågne hver onsdag til, der er 600 mennesker, der har skrevet til mig på Facebook og siger, jeg har aldrig selv tur at fortælle min historie, men nu skal du høre den, Silas. Ja. Og så skriver jeg hele deres historie til mig. Det synes jeg er en kæmpe ære at få lov at få. Og så er der mange, som også skriver sådan noget med, at de aldrig har set sig selv som værende mobber, men nu når de hører jeres historier, kan de godt se, at de skulle egentlig nok have været det. Ja, det er fandme stort. Og nu er der rigtig mange, der skal ringe og sige undskyld til. Altså det har fået folk til at tænke over nogle ting. Det er jeg skide stolt af, at vi alle sammen har været en del af. Ja, at der får folk til at gøre det. Det er et forbillede. Ja, det synes jeg på mange måder. Det er i hvert fald givet mange mennesker mod til at turde gøre noget. Ja. Det er jeg skide stolt af. Husk, du så det her på No Haters. Der kommer mange flere meget spændende videoer i fremtiden. Og tak til Silas, fordi han gad at være del af det her. Lige måde. Vi ses. Vi ses. Hej. Hej.